Som noget nyt har vi lavet en kollektion inspireret af vores slotte, vores genstande, tårne, spir, konger og dronninger. Samarbejdet mellem den kongelige samling og Livingly har været en meget spændende proces. Det Livingly kan, det er, at de kan formå igennem design, igennem en kreativ fase, skabe en kollektion ud fra vores fortællinger, ud fra vores slotte og de genstande, vi har. Vi fik en fin rundvisning på Rosenborg, da vi startede op med projektet. Og der er så mange ikoner i hele slottet og i samlingen af kronjuveler, som er fantastisk at arbejde med. Og her er det jo et helt eventyr af en verden, vi kan kaste os over. Vi skulle jo vælge nogle ting. Så vi valgte blandt andet at lave en kongefamilie og en garter, og de har så fået det udtryk her, som er sådan meget forenklet. Jeg er især begejstret for det her ornament. Et ornament, hvor vi er blevet inspireret her fra Christian den 5's krone. Jeg synes, vi har lykkedes med at skabe et design, et genkendeligt design, hvor et element fra selve kronen går igen på ornamentet. Jeg håber, at det her giver nogle muligheder for vores gæster at kunne tage en bid af historien med hjem. Det er figurer og ornamenter, som man egentlig kan tage ud og lege med, hvis man er et barn, eller bruge som pynt, men de relaterer sig til den kongelige historie. Og det er faktisk det, vi gerne vil opnå med produktsortimentet, det er, at der skal være en historie bag hver produkt, som man ligesom kan tage Rosenborgs slot med hjem. Vi er jo en virksomhed, der laver alt fra bunden af. Alt er håndlavet her i Danmark, og vi går rigtig meget op i god kvalitet og designet og udtrykket i produkterne. Livingly arbejder i papir. Papir kan skabe det her eventyrlige univers for os. Papiret, vi anvender, kommer fra en papirfabrik i Norditalien, Fabini. Og det er en gammel fabrik, som går rigtig meget op i kvalitet, og alt er FSC-certificeret og kommer fra bæredygtig skovdrift. Og det, som vi godt kan lide ved papiret, jamen, det er, at det har noget stoflighed og noget styrke. Vi har en stab af hjemmearbejdere, der sidder og producerer vores produkter. Så de sidder hjemme ved sig selv og samler tingene. Alt er faktisk håndlavet. Her i huset, der har vi ligesom udvikling og samling til hjemmearbejderne. Alle råvarerne ligger her, færdigvarerne ligger her. Så har vi et samarbejde med en underleverandør i Odense, som standser alle vores emner ud. Og emner, jamen det er, når man har kongen her for eksempel, den består af en 8-9 små bestanddele, og hver bestanddel skal skæres ud. Og det foregår på en gammel Heidelberg vingeautomat fra 50'erne, hvor han står og skærer det ud til os. Så får vi bestanddelen her hjem. Dem pakker vi til en hjemmearbejder, som får dem ud. Og så sidder de så og samler produktet, så det bliver til for eksempel kongen, som vi har her. Det er dansk design, det er dansk håndværk. Ved at have et samarbejde med Livingly, så formår vi at skabe en kollektion til vores forretninger, som har fokus på det bæredygtige. De tager et socialt ansvar, og vi får skabt en kollektion, der bliver produceret i Danmark. Det har været rigtig spændende at arbejde med de her forskellige ikoner. Vi har jo arbejdet med mange forskellige typer af værker i tidens løb i Livingly. Men at kaste sig ud i og lave noget omkring slottene, det er fantastisk. Altså når man tager sådan en bygning som Christiansborg eller Rosenborg, hvor er fyldt med krummelurer på spir og tårnene og så videre, så synes jeg bare, at det er meget sjovt at arbejde med. Jeg håber jo, at når folk de har besøgt et af slottene og har været nede i butikken og købt en af vores ornamenter med hjem,
så vil de tage den frem og mindes den fortryllende oplevelse, de har haft, når de har besøgt det sted. Den her kollektion skal selvfølgelig ud og leve i alle vores slotsbutikker, men jeg håber også, at den kommer ud i andre butikker i Danmark.